Signe, hvad synes du om din mors fest her? Nej, det er mange forskellige steder. Er det sjovt? Ja, det gør jeg jo. Altså. Hvad er det nu, du hedder? Nej, det gør du ikke. Jeg hedder Anette. Anette, hvad synes du om Mariannes fest? Jeg synes, den er rigtig, rigtig, rigtig dejlig, og vi er nået til det punkt, hvor vi altid er nået i bestyrelsen. Vi har søgang. Okay, godt. Og det skal ikke på Facebook. Hvad synes I om Mariannes fest indtil videre her? Okay. Ja. Fest? Ja. Så, og det er kørt i smør? Ja. Skidegodt, ja. Vi går hen og spørger andre her, så vi kan finde connection til nogen, der sidder nogen her. Ja, der sidder en der. Ja, ja. Hvad? Og det var Marianne, ikke? Jo, Marianne. Hvad synes du om Mariannes fest, som er så videre her? Fuldstændig fantastisk fest. Dejlige mennesker, jamen dejlige mennesker, dejlig mad, og Marianne er bare fuldstændig vidunderlig. Hvor er hun henne? Ja, hun er på toilettet. Det er så også fedt. Okay, jamen jeg er en nøjt nu. Du sidder to under i skønmøger her. Jo, det er jo ja, der var lige her. Okay, Mathilde, og så er det Linnea. Ja. Hvad synes I om Mariannes fest indtil videre her? Så dejligt, der er nogle gode talere og gode kvinder omkring os. Ja. God mad. Woman power. Ej, vi må også sige, at tjenerne har været så smukke. Vi kan få den til at lige om lidt. Det er det bedste. Ja. Jamen, jeg tror, at det bringer os klops videre til at høre. Vi har jo to fantastiske tjener her, som sidder nu og slapper af. Men det er sådan, at vi kan jo ikke undgå at komme til at spørge dem om, hvordan de synes, at arbejdet har fungeret. Så jeg tror, det er Per, der sidder her. Hvordan har arbejdet fungeret indtil videre? Det er sådan. Okay. Ligesom alle arbejder så. Okay. Er det hårdt? Ja. Og hvorfor er det hårdt? For det måske rejse op hele tiden. Fuck. Det er godt, ja. Du sidder ned. Ja. Tak for det. Og så er der Jesper herovre. Hvordan fungerer det herovre, Jesper? Lachette? Altså, jeg er foretaget, at du kommer og skænker lidt vildt til mig. Ja. Jamen, jeg har da flux. Jeg skal bare lige interviewe færdig. Nå, ja. Men ellers så synes jeg, du gør det godt. Kan vi ikke tage tænke i den rigtige politik? Ej, det kan vi så ikke. Hvad? Men hvad synes du, der har været det bedste ved at være chef her? Nej, jeg mener kok. Nej, jeg mener tjener. Ej, jeg skal tisse. Jeg tror, du skal tisse. Kan du finde ud af det? Jeg tror, du skal tisse.